Så, hvilket stenbrød er det, vi skal arbejde i dag? Anova. På Farquhar-linjen. Jeg er ret sikker på, at det var der, hvor du dræbte Mavis. Var det ikke? Kendte du overhovedet hendes navn? Det gjorde det vel lettere, gjorde det ikke? Men jeg kendte hende. Det var en lidt sær stemme, hun havde, men hun arbejdede hårdt. Hun havde en masse at leve for. Men så skulle der Montague måske aldrig have sendt hende efter mig. Ikke min beslutning, men dig. Det stærkeste lokomotiv i verden. Du kunne ikke engang stoppe en diesel uden at dræbe hende. Det er sært virkelig. I forhold til alle de fejl, han havde, så havde Montague mulighed for at hjælpe alle de andre diesler. Så hvorfor kan du ikke? Er det derfor, du fulgte med Montague? Fordi han kunne hjælpe dig? Lidt. Men Montague var bare en allieret. Jeg fandt ud af, at han ikke havde, hvad jeg havde brug for. Men så er det lige meget, nu er det ikke. Han er væk, så vi kan ikke blive ved med at kigge tilbage. Din idiot! Oliver, bliv bag mig. James, bliv væk! Det var ikke bare nok, at du lukkede dieslerne ind. Nu vil du rent faktisk bare dræbe os! Vil du ikke? James, stop det her! Giv ham til os. Overgiv ham. Og vi glemmer, at det her nogensinde er sket. Jeg nægter. Vi vil ikke lade ham blive. James, stop så! Vi vil ikke lade ham blive. Vi vil ikke lade ham blive. Så er det nok! Vil du virkelig spille det her spil igen? Så værsgo! Kom så, venner. Vi har set rigeligt.